Jamen hvad så YouTube, og velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen, hvor vi i dag skal snakke lidt omkring supply drops i Black Ops 3. Fordi det har været meget diskuteret her på det sidste, efter Treyarch de brød deres løfte om at supply drops kun vil indeholde kosmetiske ting. Men nu har de altså også tilføjet nye våben, og det har skabt en del debat rundt omkring i communityet. Så jeg tænkte, jeg ville fortælle kort om sagen, så alle er helt med på, hvad det drejer sig om, og så komme med min mening omkring det. Og jeg kan lige så godt sige allerede nu, jeg er meget skuffet over Treyarch desværre. Så i Black Ops 3 har der jo altid været supply drops, hvor man har kunne unlock ting som for eksempel Camus, som ikke gjorde nogen forskel på selve gameplayet andet end udseendet. Nu har de altså også tilføjet tre nye våben til spillet. Der er kommet en Marshall 16 pistol, en MX Garand semi-automatisk assault rifle og en NX Phantom crossbow. Og derudover har de også tilføjet to andre våben, som bare er reskinned versioner af en combat knife. Så der er, det er ikke rigtig her problemet ligger, men det er de tre førnævnte våben, at det store debat ligesom ligger i. Og det lyder jo umiddelbart fedt, at der er kommet nye våben til Black Ops 3. Men det her, det er faktisk et rigtig stort problem, og et decideret, ja, douchebag-træk fra Activision side af, kan man sige. Og nu skal I høre, hvorfor det er sådan et stort problem. Lige så straks man tilføjer våben til supply drops, er det udelukkende op til tilfældigheder, og man får de her nye våben, som går ind og ændrer på gameplayet, og kan give nogle spillere fordel over andre, som ikke har haft heldet med sig og fået de her våben. Systemet vi havde før var langt bedre, hvor man kun unlocker Camus eller reskinned versioner af en knife, fordi det er jo bare sjovt. Men når man så begynder at tilføje våben, er det en lidt anderledes situation, fordi det ændrer rent faktisk på gameplayet. Og det er da frustrerende, når ens modstander render rundt med våben, som man ikke selv har adgang til. Og det skyldes ikke, at de er bedre til spillet. Det skyldes ikke, at de har brugt mere tid på spillet. Ikke nødvendigvis, fordi de har brugt flere penge på spillet, men det skyldes rent ud sagt, at de har været heldigere end dig. Fordi en supply drop er jo ren tilfældighed, og communityet har råbt og skreget efter en mulighed for at købe de nye våben separat, eller som minimum give dem til folk med et season pass. Og det er helt sikkert den eneste rigtige måde at gøre det på. Hvis man har tænkt sig at tilføje nye våben som DLC'er, bliver man også nødt til at gøre det muligt at købe dem direkte, og ikke kun gøre det muligt igennem supply drops, som man absolut ingen kontrol over har. Fordi du kunne i princippet bruge 500 kroner på supply drops, uden at få et enkelt af de nye våben. Det er jo en reel mulighed. Og derfor synes jeg da, at det skal være muligt at købe våben separat for f.eks. $3 stykket, og så er man også sikker på, at man får dem. Men det kommer formentlig aldrig til at ske, fordi Treyarch, Activision, Call of Duty, som alle andre firmaer, gerne vil tjene så mange penge som overhovedet muligt. Og her der er deres nuværende supply drop system altså den bedste løsning til at stjæle penge fra deres spillere. De får langt flere penge, hvis våbnene kun er tilgængelige i supply drops, end hvis de kunne købes enkeltvis. Det kan bevises med masser af eksempler på folk, som har brugt over $100 på supply drops. Det er altså 500 danske kroner, 550 kroner måske, og de har ikke fået et eneste af de nye våben. Og her ligger problemet jo. Der er hundredvis af Camus, og jeg ved ikke hvad, som man kan unlocke i de her supply drops, men der er kun tre reelle våben. Så kan man jo selv regne på, hvor lille chancen er for, at man får dem, og hvor mange supply drops, man kan risikere at skulle igennem, inden man er så heldig at få et af de nye våben. Og det mest latterlige ved det her er jo, at det koster ingen penge at lave sådan en våben her. Jeg er ingen spiludvikler, men jeg ved, at et enkelt våben ikke kræver verdens største indsats fra Treyarch. Men alligevel skal vi betale latterlige høje priser for våbnene på over 600 kroner i mange tilfælde, hvis man virkelig gerne vil have dem og ikke giver op og bliver ved med at købe supply drops, indtil man får de her våben. Fordi man betaler jo ikke for våbnene. Man betaler for en chance for at få dem. Så efter man har brugt penge på supply drops, er der kun måske, at man får de nye våben, hvis man er heldig. Og jeg er virkelig ikke glad for det her. Det Activision gør lige nu, det er egentlig, at de forvandler Call of Duty til Clash of Clans. De tager de værste koncepter fra mobilspil og overfører dem til et AAA-spil. Efter man som spiller har brugt $60 på spillet og muligvis købt et season pass for $15, tager de nu igen flere penge fra dig, hvis du kunne tænke dig nogle nye våben. Men er der så overhovedet noget, som vi som spillere kan gøre, eller skal vi bare se på fra sidelinjen, mens Activision skovler penge ind fra naive spillere med håbet om at få lov at spille med de nye våben? Og ja, jeg tror desværre ikke, der er så meget, vi kan gøre. Man kunne selvfølgelig lade være med at købe nogle supply drops, men overordnet set tvivler jeg på, at det vil gøre nogen forskel, da der altid vil være rigtig mange, som er klar på at bruge penge på supply drops. Så det her system kommer formentlig til at fortsætte, eftersom der er gode penge i det. Men jeg er altså lidt bekymret for, hvad det kan føre til, og jeg bryder mig virkelig ikke om, at Call of Duty overtager de aller værste træk for free-to-play og mobilspil.
og jeg kunne rigtig godt tænke mig at prøve de her nye våben, men om jeg nogensinde kommer til det, er desværre ikke til at vide. Jeg vil i hvert fald meget gerne undgå at spytte penge i Treyarchs forfærdelige nye tiltag, hvor de, hvad kan man sige, låser våben igennem en supply drops betalingsmur. Men jeg vil rigtig gerne høre din mening omkring det her emne nede i kommentarerne. Jeg ved, at store dele af communityet har råbt og skræget og brokket sig over det her i lang tid nu. Men lad mig da endelig høre, hvad mine subscribers synes om det. Og hvis nogen har været så heldige at få de her våben, vil jeg også rigtig gerne høre, hvad du synes om dem. Det har været alt for den her video. Hvis du nåede den, husk nu at klikke like på den. Det ville betyde rigtig meget for mig. Tak fordi du gad at kigge med. Vi ses forhåbentlig i min næste video. Hej hej.